Hej, jeg har modtaget det her hærdet glas, også kendt som panserglas, fra Easy Protect, og vil lige prøve at se, om de lever op til det, de siger på deres hjemmeside. Og at man får monteret den her 100%. Der kan man se, at den slutter hen til. Så er der stadigvæk fuld touch, som vi hævder. Så prøver vi det her. Så prøver vi med hammeren. Som man kan se, 2 cover skade.